Det er maddag i dag for løverne. To gange om ugen æder de udendørs. Hunløverne og ungerne har allerede et sig mætte i et par timer. Men hvor er hanløven? Han bliver inde i stallen for en kort bemærkning. Ellers vil han aggressivt jage hunderne væk for at få førsteretten til føden. Det ligger nemlig dybt i en hanløve, at han skal æde sig stor og stærk for at kunne forsvare sine unger for udefra kommende hanløver. Rivaler, som vil sikre sig retten til at parre sig med hunderne. Derfor er det nødvendigt, at hanløvens fysiske form er i top, ellers vil andre hanløve tage over og slå hans unger ihjel, så hunderne hurtigst muligt kommer i brunst igen. I naturen får en hanløve ikke mange chancer for at sikre sig næste generation, inden en ny hanløve overtager hans plads. Derfor er han meget glad for sine unger. Hunderne er mere ligeglade med ungerne. De kan nemt få masser af nye. Det kan han i sagens natur ikke. Nkosi har ingen rivaler liggende på lur til at overtage hans plads i flokken. Det ved han bare ikke noget om, så derfor holder Givskud Soe ham inde i stallen for at undgå ballade. Men han lider ingen nød imens. Han får en godbid, så han ikke bliver for voldsom, når han endelig bliver lukket ud.